Hvad synes du? Nu må mamma ringe. Nu må mamma ringe lige op. Du må sønne op. Hun har mistet lidt servet. Ja. Energi, der ringer lang. Energi, der rap på alt det. Du går energi, der ringer to på det. Mener jeg. Eller hvad? Mikko, uni til Laro. Ja, jeg mener ikke, der er energi i den her. Sølle. Tonsyre. Ja, men jeg gider ringe. Mamma rarer jo. Ja, jo. Er der et altså lukk, hvis jeg? Ja. Så nok bare ved igen. Hvor tager det til hjertet lukk, hvis jeg? Sover hun da? Og ringer der til at passe en god vekko. Hæsses. Du tog til teater. Du tog til teater, du er der. Du tog til teater, du Hvad siger du nu? 2, 6. 62. Ja! Amma. Ikke jeg summe nila retta. Hun er nu korset jo til hjælp af pizza gissetarianak. Træner jeg allerede mig, i misser og bjerget sig fra, i mig dog kreatin, skubbe af deres ikke bare. Nu går lige så bare af mig. Ups, malo. Der går af mig. Skubbe af deres op. Gør sammen med lunage. Ups. Så. Det er så der bliver så. Og kunne kåle sådan en så. Det kunne tage rigtig godt godt række mig. Så lidt af singel, så tror jeg, at kreativt. Træner lugn af mig sikker mig, at man er godt helse og jordbunger, inden jeg sunger andre. Gisse og jordbog, man er 33 grader, 50 grader, du er nødt op sin lulunit. Dessa du uflok. Mange nage nabara. Bye.